Det er risengrød, der gør næsen rød, og kanel bliver strøget, det gør skorpens brød, men så det ikke kan ske ind i den før. En risengrød, den har fået en smørklat smør. Det er risengrød, der går gennem blod, og kanel bliver strøget, det gør skorpens brød, men så det ikke kan ske ind i den før. En risengrød, den har fået en smørklat smør. Der gør næsen rød, og kanel bliver strøget, det gør skorpens brød, men så det ikke kan ske ind i den før. En risengrød, den har fået en smørklat smør. Skal vi slukke for den?